Velkommen til Fysik med Anna. I dag skal vi snakke om svingninger. Svingningstiden er den tid, det tager for pendulet at komme fra yderstilling til anden yderstilling og tilbage igen. Man måler det 10 gange, og så dividerer man tiden med 10 for at få et mere præcist tal. Amplituden er afstanden fra hvilestilling til yderstilling. Det vil sige, at den kommer fra hvilestillingen af, og så til det yderste punkt, den kommer ud og rører. I det tilfælde så er det her. Frekvens er svingningstiden målt per sekund for et svingende system, som f.eks. et pendul eller en bølge. Frekvens måles i hertz. Når jeg løfter pendulet, tilføjer man potentiel energi, altså beliggenhedsenergi. Når man slipper det, bliver det omdannet til kinetisk energi, altså bevægelseenergi. Resonans er, når et system rammer et andet systems egen svingning, og derved overfører energien til det andet system. Så alt for den her gang. Hvis I har brug for mere information eller viden, kig ind på fysikkemifaget.dk.